Vi er på Misat Kalmantan. Det ligger cirka et kvarters gang fra Kyffrago Utsa. Og jeg har lige talt op. Der er i hvert fald 12 restauranter af forskellige slags. En af de kendteste er Franz Zappa Café. Og de er åbent fra kl. 11 til kl. 12, lørdag søndag til kl. 2. Og det er jo en stille gågade. Her er et brudepar, der skal fotograferes. Konen retter på manden. På min aftenløbehjultur kom jeg lige forbi her, hvor der er et symfoniorkester, der øver. Og de er ret gode. Og Nationalmuseet ligger lige der. Og lige overfor, der er en meget fin restaurant, også i Arkitektforeningens hus. Meget flot. Der er også nogle gange koncert, jazz. Det lyder meget som noget Haydn. Unison. Og lige op på den anden side af gaden, der ligger også Musikbiblioteket. Og for enden af gaden, der ligger byens store hovedbibliotek. Der er hovedbibliotek for 100 biblioteker her i Budapest. Og det meget flotte hovedbibliotek indeni. Jamen, drejer lige rundt, så er der også noget restaurant her. På Kalvintan. Og en brandhane med drikkevand. Sidst jeg var hernede, der var en af de talrige filmoptagelser med facaden på biblioteket. Og der er jo rigtig mange filmoptagelser hernede i Budapest. Rigtig mange endda. Fordi byen kan ligne mange byer. Faktisk. Man skal ikke nævne nogen her. Ingen nævnt, ingen glemt. Og restauranterne, de fortsætter dernedad. Så der ligger her ved biblioteket, jamen der ligger en 5-6 stykker i hvert fald. Og nu vi går ned her på Kalvintær, så skal I bare se restauranter. Det er torsdag den 1. september. Så det er ikke den helt store restaurantdag. Men nu går vi ned af Radej Utca. Og der har jeg før talt, der er 50 restauranter. En af de første er Kostas her. Og det er en af Ungarns få Michelin-restauranter. Nu er jeg fotograferet dem alle sammen. Der kommer hele tiden nye. Her der er nogenlunde ny fiskebar. Her er en stor gårdhave-restaurant. Den er meget velbesøgt. Det her ser lidt hjemligt ud. Og den hedder der også Marie Christensens Sandwichbar. Den ligger her. Kring klokken 6, så der er ikke så mange endnu. Men pigerne er klar til at lokke folk ind. Her er en ret stor Hungarian Food. Den er temmelig stor. Og den her Soul Café. Ungarsk mad, gulasuppe og mere end 100 ungarske vine.
og Kina. Og over på den anden side har vi igen en ungarsk restaurant. Jamen, de skifter hele tiden restauranterne. Her er der en, der ser der meget spændende ud. Denne her har jeg heller ikke rigtig set før. Det er vist en isrestaurant. Den her Tokaj Etram, det betyder restaurant. Der er ikke noget udendørs, men den ser fin ud indendørs. Og de har dagens menu til 990 kroner. Det er en 23 kroner. Der er flere restauranter dernede af. Men det var nok ved Calvin Terre, de første vi har set her, at der er flest gæster, og de ligger tættest, restauranterne. Ja, løbehjul er fantastisk, når man kommer til at svede for meget, eller bliver træt, så kan man bare lige hoppe på en sporvogn. De kører alle vejen hele tiden. 32 sporvognslinjer.